tiny. Kan I da for helvede ikke se, at jeg er ved at bygge en væg? Shit! Der er fucking hus lige bag ved dig! Man kan aldrig have for meget beskyttelse. Beskyttelse for hvad? En fucking pind! Desuden kan du heller ikke nå at blive færdig, før de ankommer. Åh, shit. Se, nu kommer jeg til at knække. Nu bliver jeg nødt til at begynde forfra. Emma, vi skal til at videre, stormen kommer. Præcis, skat. Vi kan lave snobrød. Emma. Vi kan spille discgolf. Emma. Vi kan tage ud og fisk. Emma. Jeg vil gerne ind i hulen. Okay. Okay, Emma, det jeg tænker, det er, du ved op nu. Du kommer til at dø, Jakob. Nej. Idiot. Emma, hvad laver du nu? Jamen, når man får en achievement, hvis man danser på bordet hele spillet. Jamen, Emma, hvor fanden skal du hen nu? Man får en achievement, hvis man færdiggør en uddannelse. Noget, din serie kunne lære rigtig meget af. Okay, det var lige groft. Emma, hvad fanden laver du? Hvorfor skyder du Jakob? Jamen, der var jo en achievement, hvor man skulle have headshots, og I to var det eneste, der var i nærheden. Okay, alle sammen, let's go. Jakob? Jakob! Mr. Jakob. Mr. Jakob. Så var du. Så var du. Hører du ej klokken? Hører du ej klokken? Bim bam bum. Du er dum. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Kan du det? Kan du det? Hvad er det for en sang, vi er ved at synge? Det ved jeg ikke, men jeg skal vildt skide. Så vågn dog op for fanden, mand! Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så kan I altid vise det ved at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til Emmas kanal, der har hjulpet mig i dag. Jakob har også hjulpet til i dag. Er der noget, du gerne vil have shoutoutet? Nej. Nå, jamen det, så er det jo nemt. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig igen på mandag. Nej, vi ses på onsdag. Oh my god. Min fødselsdag. Nobody gives a fuck about your birthday. Det jeg tænker vi gør, det er at... Op ved nordøst, der tænker jeg, at vi kan... I will have the brain juices! Emma, hvad fanden laver du nu? Oh, I forgot what I should say. I'm just letting you fall to the ground, sorry. Hvorfor skyder du Jakob? I'm still alive! I to var det eneste, der var i nærheden. Mr. Jakob. Mr. Jakob. So... Ah! Oh my god!